Hej til YouTube. Velkommen til en ny video. Dengang så skal vi reagere til endnu en film trailer. Det er nemlig Five Nights at Freddy's officielle trailer. Så det er jo en film, der er blevet ventet i så mange år. Måske sådan cirka 6-7 år, måske. Måske endda 8. Jeg kan ikke helt huske, om det er omkring 16, det blev annonceret, at de ville lave en Five Nights at Freddy's film. Men i hvert fald, det bliver meget spændende at se. Jeg har selvfølgelig fået set nogle billeder og så videre fra Facebook og så videre, så det ser meget lovende ud. Og så en disclaimer, som jeg tror, jeg har sagt det i en tidligere video, at jeg ikke optog teaseren, fordi jeg synes, det var lidt for kort måske. Så jeg så den bare for mig selv, og jeg kunne godt lide, hvad jeg så. Også selvom at der var mange, der brugte sig over de der røde øjne der, men det rørte mig ikke så meget. Og dog jeg har hørt, at det skulle måske virke til, at de har fjernet det lidt i den her trailer her, måske fordi de kunne se, okay, folk tog det ikke så godt til det. Men på trods af, at der var også en teori om, at de røde øjne mente, okay, så fordi, var det William Afton, altså the purple guy, som der kontrollerer dem. Men, og så vil de så også vise de der helt sorte øjne med en hvid prik på, men det er så mere, når det var overtaget af sjælene, af børnene, så. Men det kan godt være, at det stadig er en ting, måske, at de har bare gjort det mindre røde, så det er ikke så træt at se, men i hvert fald, jeg tænker i hvert fald, at vi skal prøve at se, hvordan det kommer til at se ud i hvert fald, fordi ja, det er i hvert fald en film, jeg glæder mig meget til at se, og jeg kunne godt lide at se, hvordan teaseren så ud, fordi man var selvfølgelig lidt nervøs for, hvordan og hvorledes med, hvordan det vil komme til at se ud, om historiemæssigt, selvom Scott var med og så videre, men stadigvæk. Men jeg tænker bare, at vi skal gå direkte til sagen, og min headset-ledning driller mig lidt, det beklager, men jeg tænker bare, at vi skal gå direkte til sagen. Det ser fint ud. Det er lyd. Så let's go. Og jeg beklager lige lidt med det her lys udenfor, men jeg har prøvet at fikse det lidt, så nu er det ikke så slemt, som det har været. Men ja. Prøv ikke at blive til at sætte her ellers for meget. Men ja. Let's go. Se den her masterpiece. Hi, this is Mike. I was just calling to see if that job that you offered was still available. Yes. The security guard. I will take anything. This place was huge in the 80s with the kids. They shut it down years ago. The owner's just not ready to let it go yet. I will work and you will sleep. I understand. Give me your hand. All you have to do is keep your eyes on the monitor. Welcome to Freddy Fazbear's, where fantasy and fun come to life. Okay. You must be new security guard. Can I help you, officer? Have you met them yet? Met who? Them. Ricky, that's good. In the 80s, kids went missing. The police searched Freddy's top to bottom. Hello? They never found them. It's why the place shut down. There are ghost children possessing giant robots. Thanks for the heads up. Technically, they're animatronics. What do they want? They want to make her like them. Abby! Tell me how to stop them. It's too late. Bobby, go! Where to? Why do I always get the weirdos? Chloe Kenjin. Ja, fedt. Det ser rigtig... Okay. Jeg skulle lige være sikker på, at der ikke dukker et eller andet op til sidst. Men hold kæft, det ser rigtig fedt ud. Selvfølgelig lidt anderledes historie i forhold til spillene. Det ser det i hvert fald ud til.
Men det havde vi også blevet advaret om, at Scott han har sagt, filmen kommer til at være lidt anderledes i forhold til spillene. Men ja. Så det, men altså, indtil videre kan jeg godt lide historien lidt, og det ser ud til at få Springtrap allerede. Det er jo sådan lidt imponerende, for jeg tænkte sådan, okay, måske i anden film, hvis vi får en Thor, hvilket jeg godt kunne forestille mig, vi gør, så vil han nok dukke op der måske. Men umiddelbart allerede her, det kan selvfølgelig også være, det er første til slutningen, han dukker op, fordi så ser vi vores gode ven, hvor han nu end er. Ham der spiller Shaggy i Scooby-Doo. Nå, vi kan ikke lige helt finde ham, det er også helt fint. Ja, men jeg vil godt lige se, for jeg synes nemlig, at jeg har hørt et eller andet med de der årets medarbejdere i baggrunden et eller andet sted, skulle være også andre YouTuber, fordi jeg nævnte så Corey Kenshin, men han har åbenbart fået sådan en lille cameo her, det var det, jeg sagde her til sidst. Jeg vil bare lige se. Jeg har nemlig hørt om, at de her på en måde, og nogle andre YouTuber sådan har form for cameo i filmen her, jeg skulle sige spillet, men det er jo så bare mere, kan man sige. Det var bare mere, hvad man kan sige. Var det her omkring? Ja, der omkring, så kan man jo zoome ind og kende nogle af dem. Jeg tror, ham der har jeg set nogle videoer med og så videre, så tror jeg også, måske der godt kan være nogle andre derovre. Men ja, og så kommer vi til Corey Kenshin. Han lille cameo som taxichauffør. Where to? Why do I always get the weirdos? Ja, det bliver spændende at se med slutningen af filmen, for det her med pigen her og Hollow Freddy, det kunne godt vise, at måske være slutningen af filmen eller et eller andet den stil, I don't know. Hvordan filmen den kommer til at slutte. Men jeg kunne godt forestille mig, at de godt kunne køre det ind og lave en form for filmfranchise i hvert fald. Men ja, det ser faktisk meget fedt ud. Jeg glæder mig meget til oktober, til den udkommer, og jeg kan ikke huske, om jeg har nævnt det før, men jeg er i hvert fald lidt overrasket over, at det skulle udkomme i år, for jeg havde nok forventet næste år, fordi at det var vist filmet her i år, sådan starten af i år, og så var jeg så lidt overrasket over, at de sagde, at det bliver oktober i år, men det kan godt være, at de har sagt, at de har filmet lidt i år, men det kan selvfølgelig godt være, at de har måske har filmet også lidt i sådan måske slutningen af sidste år, måske, og så kun fået de andre ting med i starten af året og sådan, der gør, at de kan få udgivet filmen i år, så. Fordi jeg havde nemlig forventet, at det nok engang bliver til næste år, så måske oktober næste år eller andet. Men nej, der er det fandme i år, og det skal nok blive rigtig fedt. Den lover i hvert fald meget godt. Så ja, den glæder jeg, nu kan jeg ikke snakke. Den glæder jeg mig meget til at komme ind og se i hvert fald, den lover. Som jeg nok sagt 100 gange, lover meget godt. Men jeg tror i hvert fald, det var alt for denne gang. Så hvis I kunne lide videoen, så giv gerne en like. Kom til at skrive ned, hvad I synes om videoen. Kom til at skrive ned, hvad I synes. Om traileren, om I regner med, at I skal tage ind og se den. Eller om I måske venter lidt til, at der måske kommer en trailer mere. Det ved man jo aldrig. Eller måske til film udkommer, hvad anmelderne siger. Eller hvad YouTuber siger omkring det i hvert fald. Ja. Eller i hvert fald. Fortæl mig meget gerne bare jeres holdning omkring filmen ned i kommentarfeltet. Jeg vil i hvert fald meget gerne høre om det. Så har jeg sociale medier ned i beskrivelsen, hvis jeg har lyst til at følge mig der. Og hvis I kunne lide, hvad I så, jamen så tryk på den røde subscribe-knap. Eller hvis I godt kunne lide, hvad I så, og godt kunne tænke sig at se flere videoer frem, så tryk på den røde subscribe-knap. Og hvis du har tid og lyst, jamen så kan du også prøve at tjekke mine andre videoer på min YouTube-kanal. Det vil jeg i hvert fald se stor pris på. Jeg vil være lidt småtræet. Men i hvert fald, så vil jeg i hvert fald sige tak, fordi I så med, og jeg håber, vi ses igen i min næste video. Så hej hej!